Godmorgen venner, sikke dog en nat, tænker I nok en gang. Ja, og hvor er mamma henne? Ja, det tænker jeg da egentlig selv også, eller det ved jeg jo egentlig godt. Mamma han ligger lige nu inde og sover, klokken den er 9 om morgenen, og jeg har simpelthen bare ladet ham sove, på grund af, at han højst sandsynligt har fået malaria. Ja, I hørte rigtigt. Malaria venner. Den dødsensfarlige sygdom. Lige pludselig så vågner jeg i nat klokken 3 ved, at der er noget, der rumsterer, og der er lys overalt ind på værelset, også ude på toilettet, og der er en, der vandrer frem og tilbage. Mom, hvad sker der? Fordi det var sådan, lad os lige spole tiden endnu en dag tilbage. I går morges, der vågner mamma med ondt i halsen, og han var ikke helt på toppen af det der. Men så opstår problemet der i nat klokken 3 ved, at han lige pludselig rumsterer, og han går rundt. Og i det, jeg så spørger ham, hvad han laver, så siger han, jeg har aldrig haft det så dårligt her før. Altså, han rystede helt. Han sagde, han frøs, selvom der inde på værelset var 35 grader. Og mamma han er altså lige en, som der aldrig nogensinde piver over tingene. Ja, jeg tænker også, det her det er ikke godt, for vi havde også lige hørt en finde for El Camp, vi lige havde haft malaria, så det kunne det muligvis godt være. Så jeg lå i nat klokken 3 til 4 bare og researchede, hvad fanden kan det være, mens mamma han lå hostede lidt, og jeg blev ved med at spørge, hvilke symptomer har du, fordi så søgte jeg lige på malaria, hvad er det for nogle symptomer, bla bla, der var lidt, så søgte jeg på corona, det var sgu ikke de symptomer, så kom der noget med sådan nogle angstanfald og sådan noget, der også var symptomer på, at det kunne opstå ud af det blå. Det er nok mest var, det kunne være, det var malaria. Og hvorfor står jeg ud den her side af kameraet? Det har jeg først lige opdaget nu, hvordan jeg skal stå her. Det er sgu da fordi, jeg er vant til, at jeg har om i min side. Han ligger og sover derinde lige nu. Ja, det er sgu en doktorafhandling, det her venner, men altså, det er sgu da lige lidt interessant, for i det jeg så vågner, så spørger jeg så Momo, hvad er symptomerne på malaria? Hun starter med at spørge, har han hovedpine? Nej, det har han ikke, men han lå og rystede i nat og sagde, han har aldrig haft det så dårligt før, og så sagde hun, det var også nogle symptomerne. Så der var nok en stor sandsynlighed for, at han faktisk har fået malaria. Og malaria, venner, hvis I lige slår det op, det er altså en dødsensfarlig sygdom, der dræber flere hundrede tusind mennesker hvert år. Men ja, som hun har sagt, han skal lige op lige om lidt, så skal han have noget at spise, og så skal han en tur på hospitalet. Jeg ved ikke, om jeg må komme med på hospitalet, hvor det ligger hen, og hvordan det hele det lige kommer til at ende. Eller, mamma han overlever selvfølgelig, det gør han da højst sandsynligt. 7-9-13 for det der. Og et af de store problemer, det er også, at i går der betalte vi 10.000 danske kroner på grund af, at vi skal noget vildt på fredag. Og hvis mamma ikke kan komme med der, ja, det er jeg ked af. Jeg har betalt 5.000 for mig selv, så der bliver jeg sgu nødt til at tage afsted. Good morning, mom. Good morning, boyfriend. Do you think Kasper has malaria? No. Momo is the doctor. No, you have to take him to the hospital. Shall I go and wake him up now? I will do that, Momo. Mamma? Ja. Der er morgenud nu. Momo, hun siger også, du skal på hospitalet efter, fordi hun tror, det er malaria. Ja. Mm. Ja, hvordan kan jeg så det nu? Hun spurgte også, om du har hovedpine, men det sagde jeg, nej, det tror jeg ikke. Og det har du også. Kasper. Ja. Hej. Du kommer dig derhen. So let's go take breakfast and you go to the hospital. But you don't think it's just a flu? Do you feel any headache? A little. So it's better to go to the hospital earlier than waiting for longer. Get up! Yeah. Nice, Momo. The doctor. From now on, you are the doctor and my girlfriend. Yeah. Good morning. Nu kom den bitte purk simpelthen op, og han sidder der. Altså, han kan næsten ikke få fortæret noget. Han er ikke særlig frisk. Så nu skal det lige spises, og then we are going to the hospital. What are you saying, David? I feel sorry for Kasper. What do you think it is? Malaria. Do you want to join him, or? I would rather say clean for malaria. Okay, yeah. Hvordan har du det? Ikke så godt? Bedre? Bitte purk. Are you joining Kasper to the hospital? Or, okay. What about me? Am I going to stay here? Yeah. So I will give Momo the cam. But what about the party tonight? Oh, so no party for Kasper. Are you having so much cough and flu? Yeah. But I don't think Daddy has had malaria. Yeah. Venner, jeg fik simpelthen lov til at komme med op til hospitalet, på grund af, at vi simpelthen kører her sammen med Alex, som der er en god ven af familien, hvor vi bor. Så nu skal vi op på hospitalet, og vi også får at vide, at mamma også skal have taget en coronatest. Og sådan en, den koster 200.000 ugandiske shilling, så det bliver spændende at se. Hadada. Hej Alex. Hvad? Hospitalet ligger lige oppe i byen. Jeg har aldrig været der, men jeg glæder mig bare til at se, om det er sådan et rådent sted. Hvad fanden sker der der? Hold det op. Hvordan har du det, mamma? Ikke særlig godt. Hvad er det også for en måde, de transporterer ind til hospitalet på? Jamen, jeg har aldrig nogensinde kendt man. Det er da helt utroligt, og så er chefen over i baggrunden. Nu er vi simpelthen kommet derop, venner, hvor testen den skal tages. Prøv lige at se, hvor lækkert det her det er. Det er jo et af de mere vældige hospitaler, snakker man faktisk om. Samme standard som de danske. Og jeg er godt og grundigt forpustet. Nu er mamma blevet placeret i stolen der, og det herinde, det er simpelthen der, hvor de magiske ting, de sker. Nu skal han vist til at tage en blodprøve, hvor han skal måne. Jeg er så bange for, hvis jeg skal tage en blodprøve. Det gider jeg ikke.
Hvorfor? Sådan nogle kanyler er med. Er det der? Hvad fanden er det der også? Hvad sker der? Det er en blodprøve. Der er doktoren, ja. Jeg ved, hvor han så meget til at komme hjem. Det forstår jeg godt. Ham her til gengæld, han er en af de lidt sjovere fyre, fordi han skriver som sagt, at han troede, at han var for stærk til ligesom at få tuberkulose, men det dræbte ham næsten endte det med. Hvorfor har jeg fået det? Ja, det håber jeg da slet ikke. Det her, det æder med en nice ting, det må jeg sige. Der er lige en mand, der er kommet ind og har afleveret en pisprøve. Han er lige ude at tisse i sådan en lille skål, og det har jeg sagt til mamma, hvad nu hvis mamma han også skal det, fordi mamma han har fået at vide, at han skal igennem hele smøren, han skal testes for alt. Så hvad nu hvis du skulle ud at tisse i en kopbæl? Det kan jeg ikke. Det er synd for den bitte mand. Der sidder han og hoster lidt. Okay, jeg ved efterhånden ikke, hvad jeg håber på. Jeg håber bare på, at vi snart kommer hjem. Venner, hvis I ikke kan lige nå eller sådan noget, så skal I nok lige kigge væk lige nu. For nu kommer der en stor fed kanyle, som om han skal stukke ind i inderlåret. Eller bare i armen. Føj for den der. En ting, der er godt ved momme, det er bare, at han er så hårdfør. Nej, det er lige givet altså ikke. Føj. Det var ikke så slemt. Først blodprøve, og nu er det simpelthen tid til coronatest i næsen, som vi efterhånden har prøvet rigtig mange gange. James det bedst. Okay, den giver rigtig resultat. Høj for den led. Wow, om 20 minutter, så kommer svarene, og det er det, vi delvis glæder os til. Jeg har lige siddet og tænkt lidt over, at det er faktisk lidt ligesom at være til eksamen, det her. Man sidder og venter på, hvad man skal trække, og så kan det enten være corona, malaria eller noget helt tredje. Det er seriøst hårdt bare at sidde og vente her. Min krop er helt færdig. Hvad er det med leje? Nej, det er en eller anden kæmpe bakterieinfektion. Han fik til at lyde, som om han aldrig havde set noget så slemt. Er det regningen, det her? Den der, den er 85, men den skal ligge mellem 50 og 70. Men det er negativt. Negativt, dejligt. Tough. Maybe the fresh air will do something to you. Maybe. Endelig på vej hjem igen. Endelig. Little Momo! Little Momo! Oh, give him a hug! Little boy! No corona, no malaria. Wow, that's amazing! Bacteria infection. Where are the pills? No pills, just I have a... So you have to go back how many days? 7 days. I have missed you! Oh. Momo, it was only 200,000. Wow, that's amazing! Yeah, and the COVID test was only 70,000. So dance the chicken deal. Dance and go-go dance. You see that beautiful dress I'm wearing? Oh. You're going for that date. Yeah! I think Joyce like it. Pascal? Joyce! Do you like this dress? What do you think about the dress? Joyce, hun synes virkelig også bare, at Momos kjole den er så grim. Hun bliver med at sige, at det er skrald, og den skal smides ud, og den ikke bare her i huset. It's so nice, Momo. I like it! Alt i alt så var det en fantastisk tur til doktoren. Det var billigere end forventet. Det var heller ikke lige så slemt som forventet. Ej, det ved jeg nu ikke. Ej, du lækker der. Jeg var bare glad for, at det ikke var malaria eller corona. Malaria, det tror jeg faktisk, det havde været bedre. Jeg var så tæt på at besvime og bare falde om. Og jeg kampsvedt, og jeg har aldrig oplevet noget lignende. Og du fik at vide, at du ikke måtte kaste op ind ved doktoren. Og så blev han ved med at sige, du sveder, du skal ud og løbe en tur. Og så fordi at de skulle også have at vide, hvor meget jeg vejede, og hvor høj jeg var i forhold til meget medicin. Så siger han, hold da op, du er stor. Jeg er da stor, ja. Hvad sagde du vejede? Det skal da ikke på kamera. Nej, okay, no. Men i hvert fald, nu er vi kommet hjem, og vi gav, hvad var det, 350 danske kroner for det, eller sådan noget. Det er billigt i forhold til, at man siger, at det var det, der reddede mit liv. Havde jeg ikke kommet til lægen i dag, havde jeg ventet til i morgen, så var jeg død. Det sagde han faktisk. Sådan cirka. Han sagde, det var virkelig, virkelig alvorligt. Han tabte kæben, da han tog resultatet med. Men ved du hvad, nu skal du blive liggende her, så forkaler de der lidt herhjemme. Og imens, så vil jeg lave et eller andet fedt de næste 2 dage, for nu har jeg 2 dage på egen hånd. Venner, det her det bliver vildt. Det bliver sandt noget vildt, det kan jeg godt fortælle jer. Jeg er så glad for at få en seng igen. Ja, mamma han var godt nok også lidt kritisk derop, fordi at han bare sad inde ved lægen, og man skulle sidde op og vente på svarene. Han snakkede så meget ham der. Han blev ved med at spørge mig om alt muligt, og jeg gad bare ikke snakke. Altså, jeg havde det bare så dårligt, eller jeg har det dårligt. Læg stille. Det er det, jeg gør. Nå ja, jeg håber, du kommer i bedring. Det håber jeg, det vil Gud også. Jeg håber, tallene de bliver bedre. Jeg håber ikke, jeg skal have endnu en test. Det kan jeg ikke magt. Vi kom hjem omkring 11:30, og nu er klokken 6:30. Og jeg lyver ikke, når jeg siger, at mamma han har sovet uafbrudt lige siden vi kom hjem. Fuldstændig sindssyg. Han har ikke været oppe af sengen en eneste gang. Han har fået en banan. Han er blevet tilbudt en masse væske. Vi har holdt lidt øje med ham, men han sover stadig. Men nu har det så lige slået mig, at han må heller ikke sove for mig, for så kan han jo ikke sove i nat. Så jeg tror altså snart, vi bliver nødt til at gå ind og vække ham klokken 6:30 om aftenen.
Momme, koger du ikke under tæppe? Vinder han altså en dyn på og to tæpper. Huh, er der. Men første gang nogensinde, så er han altså nu i badering. Hold da op, det var sgu da dejligt lige at få sådan en melding. Det må jeg godt nok sige. Tidligere dag, der var det ikke positivt, men nu er det da godt nok positivt. Ej, er der, da. Skønt, skønt, skønt. Jeg har sgu selv lige gjort på den tjeneste åbne bitte stoni for at fejre det. Den smager, som man kender den. Skål, og velkommen, Momme. See you on the other side. Nice. Så fik jeg mit sidste skud medicin gennem hånden og fået taget droppet ud. Jeg har faktisk fået medicin hver morgen de seneste 3 dage, og det er så 2 af de der kæmpe kanyler der. Jeg har virkelig fået meget medicin, og nu er jeg så gået over på piller i stedet for. Jamen altså, jeg har ikke mere at sige det i angstprovokerende, Momme, at du på den måde forårsager, at vi ikke kommer ud og opleve lige så meget, som vi faktisk havde planlagt. Du får en kongevideo ud af det. Jeg finder ud af, hvordan det er, hvis jeg nogensinde selv skal på hospitalet her i Uganda. Vil du gerne det? Nej. Og det værste af det hele er, at jeg aner stadig ikke helt præcis, hvad jeg har fejlet, eller hvad de har givet mig af medicin. Fordi at man får det ikke i nogen indpakning. De har givet mig en eller anden hjemmelavet papirlomme, og så har de bare taget nogle piller og stukket dernede i. Så nu må vi se, hvad der sker, når jeg spiser dem her. Prøv lige at tage et par stykker nu. Tag lige 5-6 stykker eller sådan noget. Lad mig gå og smide med pillerne sammen. Lop. Det vilde er også, at jeg faktisk har fundet ud af, at en af drengene fra akademiet på samme tid som mig også har været syg, også har været oppe på hospitalet og fået medicin gennem et drop, og han fik konstateret madforgiftning. Og den her bakterieinfektion, jeg havde, den sagde, at det kunne komme af mad, dårlig hygiejne, sådan alt muligt forskelligt. Bare luften hernede er ikke lige så ren som hjemme i Danmark. Så jeg tænker lidt, at du? Det var da vi sad og spiste med hænder på det akademi, ris og bønner og bare... Nej, jeg tror, det var det der klamme mælk, der er den der tyk mælk, der vi fik på baseballakademiet. Der er mange muligheder. Det korte af det langt, det er, at jeg er blevet frisk igen, og det er jeg bare glad for. Og nu skal du ikke spille mere af vores tid, Momme, så derfor bliver vi simpelthen nødt til at slutte den her video af, venner. Og så vil vi bare sige, glæd jer til det næste video, der kommer her på kanalen, for den bliver også bare alt for fed. Der skal vi endelig ud og opleve noget igen. Så tusind tak, fordi du har set med. Glem nu ikke lige at smide den her like, hvis du heller ikke kan subscribe endnu, så vil vi også sætte kæmpe stor pris på det. Ellers er det ikke så meget af det for, end bare at sige. Vi ses i vores næste video. Ej, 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 ej.